Men I kan jo altid få lov at se hende på alle de film, jeg laver med min kanin Isabella. Og I skal bare huske på at være meget søde og flinke til at like alle mine film med min kanin Isabella ude på YouTube. Bare lagt dem helt op på 1 million like, så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med om at gå i gang med det, lige med det samme, når I får tid til det. Sådan der. Isabella, hun elsker det. Sådan der.